Hej, jeg vil gerne forklare om tretrinsmodellen. Ja, lad mig begynde. Her har vi et slags koordinatsystem. Vi har x- og y-aksen. Og her vil vi gerne finde ud af delta y, den her lille del her. Og den kan vi finde ved hjælp af en ligning. Delta y er lige med f, parentes begynd, x0 plus delta x, parentes slut, minus f af xo, x0. Og det gør vi så ved hjælp af en funktion. F af x er lige med 3x i anden. Ved den funktion putter vi det herind, så det bliver til delta y er lige med 3 parentes begynd, x0 plus delta x i anden, parentes slut. Og så minus 3 xo i anden. x0 i anden. Ja. Og så det vi gør, er, at vi ganger ind i parentesen, så vi får en endnu større parentes. Det vil så sige, delta y er lige med 3 parentes begynd, x0 i anden plus delta x i anden plus 2 xo gange delta x minus xo i anden, parentes slut. Så reducerer vi den ned til det her. Det bliver så til delta y er lige med 3 parentes begynd, delta x i anden plus 2x0 gange delta x. Det var det første trin, som vi lavede lige her. Så fandt vi så ud af det. Og nu vil vi gerne finde ud af den her hældning her. Vil vi gerne finde ud af, hvordan vi gør med det. Så det vi gør, som I kan se, så tager vi delta y og delta x. Og så putter vi dem op i en brøk, så den kommer til at hedde delta y divideret med delta x. Og så det næste vi så gør, at vi tager fra den allerførste punkt, som vi lavede, så tager vi det her svar, vi fik frem til, og putter det ind i brøken, så den kommer til at hedde. Og jeg glemte også lige at nævne, at det er den, der kommer til at være xy, så det er den, der skal stå på xy's plads. Det vil sige, der kommer til at stå 3 parentes begynd, delta x i anden plus 2x0 gange delta x, parentes slut, divideret med delta x. Så her vil det sige, at når vi dividerer med delta x, så går den ud mod dem, der er heroppe, hvor delta y står. Så det vil sige, at den går ud mod. Den slår en delta x i anden ud, og den slår den her delta x ud. Så efter det kommer vi til at få svaret 3 parentes begynd, ax plus 2xo parentes slut. Og det var så slutningen på anden punkt. Og så, så begynder tredje punkt, hvor vi så har taget det her tal og lagt det ind i den her ligning. Og for at starte den ud, så er det jo f af xo, som er vores funktion her. Det vil så sige, at den bliver til lim delta y divideret med delta x til 0 ax, delta x. Og det vil så sige, at den bliver til lige med lim ax til 0. Delta x til 0. Og den gang er vi så inde i den her, som bliver som så er en dobbelt parentes. Eller den har dobbelt parenteser, så det vil sige, at den er parentes begynd, 3 parentes begynd igen. Delta x plus 2xo, 0. Parentes slut. Og så det vi gør her, at vi, fordi der står delta x her til 0, så det vil sige, at den her delta x her bliver til 0. Og så kan vi så derefter regne parentesen ud, hvor vi så fjerner den der, de her to. Efter vi fandt ud af, at det var, at delta x bliver til 0. Så derfor kan vi strege de to parenteser ud, så vi så får det der. Så når vi har gjort det, ganger vi ind i parentesen, så det vil sige 3 gange 0, det er selvfølgelig 0. Og så 3 gange 2x0 er lige, parentes slut, er lige med 6xo. Så det vil så sige, det er slut på trin 3, og det er sådan, jeg har forklaret tretrinsmodellen.